Hej. Vi venter lige 5 minutter til deltagerne har sat sig med at starte på selve talken. Så der går lige 5 minutter. Når klokken er 5 minutter over her, så starter vi talken om kvinder, om at være kvinde i e-sport. Velkommen til Retro Game Days stream om at være kvinde i e-sport. Først her så vil jeg lige præsentere, fordi vi har muligvis nogle seere online på Facebook. Så jeg vil lige præsentere, vi er i spinnerihallerne, og vi har en lille forsamling her. Retro Game Days, det er et arrangement, et samarbejde mellem Vejle Kulturmuseum, Vejle Bibliotekerne og Spinnerihallerne. Og vi er støttet af Sydbank og Føniksfonden og Trekantområdets festuge. Yes, så fik jeg dem med. Det vi skal snakke om i dag, det er at være kvinde i e-sport. Og i dag og i går har vi faktisk også haft besøg af Sascha og Mette fra Team Resat, som er Danmarks retro e-sports hold, og som har gjort det rigtig godt på en lang række områder. Og det vi godt kunne tænke os at sætte fokus på her, det er, hvordan er det at være kvinde i e-sport, og hvordan er det at være kvinde i gaming. Sidste ting, jeg er digital formidler ved Vejle Bibliotek, jeg hedder Jørgen, og jeg præsenterer og stiller også nogle spørgsmål undervejs. Men primært så er det jo vores to hovednavne, vi har på scenen her. Men lad os lige starte med en kort introduktion. Sascha, du er kvinde i Team Resat. Vil du præsentere, ja, hvad din rolle er i Team Resat? Det jeg laver i Resat, det er, at jeg spiller primært pinball. Ja, og Mette, du er vores anden hovedperson fra Team Resat i dag. Vil du fortælle, hvem du er i Team Resat? Bare tag den her. Ja. Yes. Jamen, mit navn er Mette, og jeg har verdensrekorden i at være den kvinde, der har spillet allerlængst tid i et arkadespil. Ja, det jeg har lavet indtil videre, i hvert fald. Nå, jeg kan prøve. Jeg taler ikke så højt, kan jeg? jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige. Nej, faktisk. Ja. Jamen, en af de ting, jeg jo synes er super interessant
det er egentlig, hvordan er I dels inden for retro gaming og så på e-sportshold? Hvordan, nu har du nævnt, at du har en verdensrekord for kvinder i at spille længst tid i et spil, der hedder Gyros. Men hvordan har din vej egentlig været? Hvordan startede det hele? Jeg har altid interesseret mig for at spille computerspil. Altså man kan sige, mange af de her retrospil, altså det er jo også nogle, jeg har spillet, da jeg var barn, eller i hvert fald har kendt til. Så for mig er det jo ikke super retro på den måde. Så jeg tror bare, at det har ligget meget naturligt også, at spille de her gamle spil, jo ældre jeg også blev, fordi jeg synes stadigvæk, de er sjove at spille. Og så endte jeg med at kende en masse mennesker, der spillede de samme spil også. Og så dukkede det her hold op, og så blev jeg en del af det. Det var nok egentlig det. Ja. Skal jeg sige, hvordan jeg startede? Ja, det kunne være rigtig fedt. Altså, fordi du er jo Danmarksmester inden for kvinder i pinball. Ja. Ja. Jeg startede som sagt nede med at spille pinball, da jeg startede nede med at arbejde nede hos Bobby. Jeg havde ikke spillet pinball før. Jeg var vant til at spille PlayStation, Game Boy, NES og bare generelt gamle racerspil, men ikke pinball. Så det startede jeg med. Nogle gange så tager det lige lidt tid at få bygget sig en kundegruppe op, så man har nogle gange mange timer, hvor man ikke laver noget. Så jeg brugte rigtig mange timer på at spille pinball. Og så blev jeg bedre og bedre selvfølgelig. Og så begyndte nogle af de der pinball-nørder lige at kigge lidt ned. Og de tænkte sådan, hvem er det hende der står dernede og spiller pinball? Og Bobby lagde så jeg tror jeg spillede på det tidspunkt 3 måneder. Og så sætter jeg en rigtig, rigtig høj score på en pinball-maskine, der hedder Game of Thrones. Og så stak det lidt ligesom af derfra. Så blev jeg inviteret med til diverse turneringer og med nede alle mulige lidt halve skumle kælder på Nørrebro for at spille pinball. Så ja, det var der, det startede. Så har jeg bare fortsat. Kan vi prøve at høre, altså hvem er Team Reset egentlig, og hvem er Bobby? Altså, Bobby, han har startet en frisør, hvor han sælger retro-legetøj og spil. Og så har han nogle arcade-maskiner stående. Og det har han bare fået rigtig godt og grundigt i gang. Og så kan han rigtig godt lide at bare lave nogle flere projekter. Så jo mere han kan lave, jo federe har han det. Så han startede det her hold. Jeg synes, det kunne være en god idé at få nogle af de bedste inden for retro e-sport til at ligesom lave et hold og dyste noget mere i retro gaming. Nu når man så, at e-sport ligesom kom op og blev en stor ting. Så det var hans idé, og det, jeg tænkte, fed idé, lad os gøre det. Og så gik der en måned, og så var vi i gang. Men hvordan er det egentlig med retro e-sport? Hvilke er der sådan, altså når man har klassisk sport, som for eksempel de olympiske lege og så videre, der har man jo en række discipliner. Hvordan bliver disciplinerne inden for retro e-sport, hvordan bliver det egentlig? Hvad? Altså, man kan sige, at vi er et hold, og så er vi ikke et hold, på en måde. Fordi vi alle sammen laver forskellige ting. Det er forskellige maskiner, vi specificerer os indenfor. Så er vi et hold på den måde, at vi sådan støtter hinanden, når folk laver rekorder. Men det gælder jo så om at lave verdensrekorder i de spil, man nu er god til. Hver for sig. Så nu er der faktisk en til med på vores hold, der også spiller pinball, der hedder PA. Som er tredje bedste i verden. Så ham spiller jeg jo sammen med og imod, men også træner sammen med.
og lære tricks og sådan noget af. Så på den måde så er vi lidt mere et team, når det er, vi så er ude, forhåbentlig. Hvordan har det været at egentlig være i det her miljø? Altså fordi min fordom jo, når det handler om computerspillere, jeg kan forestille mig, det er også for mange andres, det er, at der ikke er så mange kvinder, der egentlig spiller computerspil, og så gør det, at det hedder, i konkurrence som en e-sport. Hvordan kan det være, at I har engageret sig i jer i e-sport? Fordi jeg kan også rigtig godt lide at spille computer, og også nogle ting, jeg synes, jeg er bedre til end andre. Men jeg har ikke sådan tænkt, at jeg ville begynde at dyrke e-sport, fordi... Ja, det ved jeg egentlig ikke, hvorfor. Men det har jeg bare ikke tænkt som en vej. Hvordan kan det være, at I har dykket ind i e-sporten? Altså, jeg tror også, at der er nok flere kvinder, end man lige tror, der også spiller computerspil generelt. Der er bare nok ikke lige så mange, der dyrker det lige så hardcore, måske, som vi gør. På den måde. Jeg tror heller ikke, det var ikke, fordi jeg tænkte, så nu skal jeg bare ud og være mega e-sports-atlet. Det kom ligesom bare. Og så tænkte jeg, det lyder da fedt. Lad os bare gøre det. Og det er jo ikke, fordi vi er jo ikke Astralis, på den måde, så vi kommer jo ikke ud i sådan nogle kæmpe store arenaer på den måde, hvor der sidder 10.000 mennesker og kigger på. Det er jo ikke sådan, det foregår. Det er jo stadig sådan lidt undergrund, i hvert fald, hvad jeg sådan ved, ikke? Så der er det sådan lidt mere stille og roligt, man kan sige det på den måde. Ja, 100%. Ja. Altså, man kan sige, at være kvinde i et, sådan, hvad jeg føler lidt, der nogle gange kan være lidt problematisk, det er være få kvinder mod rigtig mange mænd. Man kan godt føle sig lidt, at man er sådan, at det er sådan sig selv mod dem, på en måde. Så man alle sammen er mod hinanden, specielt i pinball. Fordi du snakker anderledes til kvinder, tror jeg lidt. Altså sådan, det er som om, der er sådan lidt en sådan, vi ved bedre, sådan lidt mansplaining, som godt kan blive en anelse provokerende en gang imellem, og unødvendig. Jeg har i hvert fald oplevet det til nogle turneringer, både på mig selv, og jeg har også hørt det mod andre kvinder, der spiller turneringer. Så der kan godt være sådan en lille smule, man føler lidt, at man skal præstere endnu bedre end dem, for at ligesom blive sådan, være sådan sætte sit præg, og ikke blive rakket lidt ned på, og set som, ved ikke, hvor startknappen er, eller sådan, altså, vi ved godt, hvor startknappen er, og vi ved også godt, hvordan vi skal gennemføre det der videomode. Men ja, det kunne godt blive lidt bedre, hvis der kom måske nogle flere kvinder ind i pinball og generelt ind i retro. Fordi det er fedt at have en, man kan snakke med og lige sige sådan, den her kommentar, den synes jeg ikke om, og man lige kan måske gå hen og konfrontere personen og sige sådan, det er ikke okay, at du snakker sådan til mig. Det kan nogle gange hjælpe, hvis man er to eller bare lidt flere. Det ved jeg i hvert fald med Mette. Nu er vi de eneste kvinder på holdet. Vi er også lidt de eneste kvinder, der spiller sådan i den omgangskreds, der sådan i hvert fald er ude. Så jeg ved i hvert fald, altså for mig, der synes jeg, det er rigtig rart, at jeg kan snakke med Mette om nogle ting, der sker i pinball, og lige så vel Mette kan snakke med mig. Så man ligesom kan sådan, ja, ligesom støtte hinanden lidt op, fordi det, ja, det kan godt være lidt svært. Ja, tonen kan også godt være ikke grov på den måde, men en gang imellem, så bliver det meget sådan, mande-agtigt, mande-hørm, ikke? Og det kan måske godt være meget rart en gang imellem at have en, som man sådan lige kan time lidt op med at være sådan, puha. Ja. Så ja.
Så det kunne selvfølgelig være mega fedt, hvis der også var flere, der ligesom kom lidt mere ud i det. Også fordi, som sagt, der er flere, der sidder derude, end man lige tror, der spiller computerspil. Og det er jo, altså, tonen er jo også grov, hvis du går ind og kigger på nyere computerspil. Hvis du kigger på sådan noget som League of Legends og Counter-Strike og sådan noget. Tonen er grov. Eller kan i hvert fald godt være det, ikke? Så altså, det vil være rart med noget mere, endnu mere kvindeligt fællesskab et eller andet sted. Men jeg tror også, der er mange, der fravælger det, netop fordi, at tonen godt kan være rigtig grov. Ja. Ja, det er nemt at gemme sig bag en computerskærm og skrive en masse grimme ting, når du ikke selv ligesom står over for personen. Det er klart. Og det er ikke kun rettet mod kvinder i e-sport. Det er også rettet mod alle andre. De provokerer også hinanden. Men der er meget rettet mod kvinder, fordi at der er stadig masser, der ikke mener, at kvinder må spille skydespil. At det er en drenge-ting. Og jeg ved ikke, i pinball, ja, altså sådan, typisk så er det jo mænd, der er 30 til slut 50'erne, der spiller pinball. Og ikke lige så mange kvinder. Så selvfølgelig er der et stort skel imellem. Men ja. Ja, fordi altså, en af de ting, der jo er, jeg i hvert fald har hørt, altså noget af det, man snakker meget om, det er, når man snakker om spil på nettet, så er der tit og ofte, når man snakker om børn og gaming, så snakker man tit og ofte om den meget dårlige tone, og sådan en toxicity, altså giftighed, i kommunikationen. Men er det noget, man også oplever som retro-gamer? Det er jo anderledes. På nogle punkter er det blevet anderledes, fordi man er ligesom sammen om skærmen, eller sammen om pinfall-maskinen, så man er fysisk til stede med de mennesker, man kommunikerer med, eller råber til, eller hujer på, eller jubler over. Altså, jeg synes, det er anderledes. Der, selvfølgelig, når du er ude, og du står og spiller sammen med folk, jeg synes, der er mere positivt, end der er negativt, ellers ville jeg gøre det. Jeg kan også godt tage ret meget. Jeg bliver meget lidt provokeret af ting, og jeg er meget god til at svare igen. Men da jeg startede med at høre om, at der var kvinder, der havde lavet et kvinde-verdensmesterskab i pinball. Min første tanke var at tænke sådan, det er godt nok underligt. Eller sådan, det, hvorfor? Fordi at der er ikke nogen fordel ved at være mand i pinball. Og jeg tænkte ikke sådan rigtig videre over det. Jeg tror, jeg spillede sådan en halvandet år, og sådan tænkte sådan, det gider jeg ikke at deltage i, og sådan noget. Og så lige pludselig så gik det faktisk op for mig, hvorfor at de havde blevet nødt til at lave en separat turnering for kvinder. Der er begyndt at se nogle meget provokerende og meget stødende ting over for de kvinder, der spillede. Og så begyndte jeg sådan at forstå sådan, okay, nu kan jeg godt forstå, hvorfor de har blevet nødt til at gøre det her, for ligesom at slippe for alle kommentarerne, og kunne også nyde at spille pinball sammen, og have det der fællesskab. Så jeg tænkte, okay, fint nok, så bliver jeg nødt til at også gøre noget for det. Altså sådan, så må jeg også gå ind i det og sige sådan, jeg tolererer heller ikke, at de snakker sådan til mig, fordi hvis jeg bare lukker øjnene og tænker, om det er lige meget, så er der ikke nogen, der lærer, hvordan de skal tale. Og det kan også være en t-shirt, vi har på, hvor der står noget nedladende mod kvinder. Og det er der også i pinball. Og hvis man siger fra, så skal det nok på et tidspunkt forhåbentlig ændres. Og jeg vil også gerne have, at der er flere kvinder, der spiller pinball i Danmark, fordi det er der ikke særlig mange, der gør. Han er lidt den eneste, der spiller lige nu. Og også føle sig velkommen, og også at føle, at det er trygt og rart at være. Fordi det er det også. De fleste tidspunkter er det rart. Og er vildt sjovt. Så altså, jeg vil i hvert fald opfordre til, hvis det er, at man har lyst til at spille pinball eller arcade, og
dukke op, prøve at komme ned nogle steder. Der er Bibibbar er rigtig godt, i København er rigtig godt at dukke op på, fordi der er mange af os nede. Og skrive ind på, måske ind på WeChat, hvis man kan finde siden, og skrive til os og høre, hey, jeg vil gerne tage nogen med ned og spille pinball eller med på Bibibbar. Fordi jeg ville synes, det var super fedt, hvis der kom nogle flere ind i det. Jeg har sådan en Overwatch-anekdote, fordi der findes jo mange forskellige, jeg ved ikke, hvor kender I Overwatchen? Ja, jeg kender kun generelt, jeg har ikke rigtig spillet det selv, men jeg har hørt, at en kommentar, der nogle gange bliver droppet til kvinder, der spiller Overwatch, og for eksempel tager rollen som diva, eller sådan en mere offensiv rolle, hvis de ikke er super gode til det, så kan man tit få kommentaren, jamen, kom nu. Nu skal jeg alligevel bare spille Mercy eller sådan noget, fordi hun er healer, ikke? Eller har den fokus. Og der synes jeg, det er jo ret sjovt. For eksempel Gyrus, det er jo et super offensivt spil. Altså der handler det hele tiden om at skyde sine fjender eller sådan. Ja, det ved jeg ikke, om der er sådan, der er mere mandehørm i de spil, der, hvor det handler om at skyde eller sådan. Det er jo sådan en fordom, ikke? Det er der jo nok i virkeligheden. Jeg har egentlig ikke rigtig sådan tænkt super meget over det, må jeg nok alle indrømme. Ikke i forhold til det, fordi igen, der er generelt ikke så mange kvinder, der spiller altså, så mange af de her retrospil og sådan noget. Så om jeg havde valgt at spille Gyrus, eller om jeg havde valgt at spille et eller andet bilspil og blive sindssygt god til det, eller... Det ved jeg ikke, Frogger eller sådan noget. Jeg tror ikke, det havde gjort en helt stor forskel i forhold til det. Ikke sådan lige umiddelbart i hvert fald. Nej. Men jeg ved det gør en forskel også, når du spiller nogle af de her online-spil, fordi kvinder bliver meget hurtigt placeret, specielt i de her, hvad de hedder, MOBA-spil og sådan noget, i healer-rollen. Og jeg hører det også tit med folk, der spiller World of Warcraft, det er, at kvinder, de skal bare helst spille healer, fordi de egner sig helst ikke til at spille Warriors for eksempel eller sådan noget. Du er simpelthen ikke aggressiv nok til det. Og der er også, man hører også historier om mange kvinder, der sidder og spiller mange af de her MOBA-spillere, også især med World of Warcraft, hvor at altså så udgiver de sig bare for at være mænd, fordi for det første så bliver de ikke super mega lagt an på af folk, eller så altså, så kan de rent faktisk få lov til at spille det, de har lyst til. Og det er jo også forkert. Det er jo totalt tåbeligt, at du altså bliver dømt på det på dit køn, fordi det er jo ikke det, det kommer an på. Er du god til at spille spillet? Fedt! Hvilken forskel gør det så, om du er mand eller kvinde? Ja, der er ikke nogen forskel. Og jeg tropper altså ikke ned på arkaden i udklædte som mand, for at kunne få lov til at stå og spille skydespil. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg vil gerne spille de skydespil, jeg har lyst til. Og jeg spiller også Jarvis gjorde, inden jeg blev skadet. Og 1943 er jeg gået i gang med. Og det er også skydespil. Og jeg har ikke tænkt mig at stoppe, fordi at det er de arcade-maskiner, jeg synes er sjovt at spille, når jeg ikke spiller pinball. Så nej, og jeg vil gerne bare være mig selv, når jeg spiller. Så. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål egentlig? Ja, spørgsmål. Ja. Skal du lige have mikrofonen? Ja, det er lige svært nok til. Nu er I jo professionelle e-sports atleter, kan man jo faktisk godt kalde det, ikke? Oplever I, at fordi I er kvinder, at der bliver stillet nogle andre spørgsmål fra medier eller journalister, eller altså nu har vi jo her en talk om kvinder og gaming, altså føler I, at der er et andet fokus blot fordi I er kvinder? Det er det ene spørgsmål, og det andet, føler I det som et problem, at der er ekstra fokus på det, bare fordi I er kvinder, hvis I forstår mit spørgsmål? Jeg føler ikke, at der er mere opmærksomhed på, at vi er kvinder. Jeg føler, at det er godt, at der er opmærksomhed på det faktisk, fordi at hvis der ikke er opmærksomhed på det, så sidder der bare rigtig mange og gemmer sig
derhjemme og udgiver sig for at være mænd og måske ikke tør stå frem. Jeg tror, at der er brug for, at der er nogen, der fortæller om deres oplevelser. Sådan, så det bliver nemmere for andre også at fortælle om deres oplevelser og også være med i det. Fordi jo flere vi er sammen, jo bedre. Jeg synes, der har manglet lidt, at der har været lidt fokus. Så jeg tror jeg faktisk, at det er en rigtig god idé og en positiv ting, at der bliver sat mere fokus på det. Jeg ved ikke, hvad synes du? Nej, jeg er meget enig. Ja. Er der nogen andre nede, der har nogle spørgsmål? Okay. Hvad gør I egentlig for at udbrede sporten? Altså? Fordi nu, jeg vidste for simpelthen ikke, der var et landshold for kvinder inden for paintball eller sådan noget. Så hvad gør man egentlig for at udbrede det i medierne eller reklamer? Eller? Der blev skrevet en artikel om mig op til noget EM sidste år, som kom ud og blev set af mange. Lige nu, Reset har eksisteret i et års tid nu, og i det år, der har der også lige været corona. Så vores opstart har måske ikke lige været den fedeste. Vi har ikke rigtig, der har ikke været så mange events de sidste halve års tid, har det hele været ret dødt. Men ja, selvfølgelig planen er jo, at vi skal poste, jeg skal poste, når jeg er ude i udlandet. Og når Mette skal sætte rekord, og når der er EM i Tetris, som der er lige om lidt, så vil der komme noget ud på Instagram, og vi prøver også så vidt muligt at komme ud i medierne. Vi har været i Godmorgen Danmark, så der er lidt, men det er så nyt og så hæmmet af corona lige nu, at det er en lidt svær opstart. Men det skal nok komme. Ja. Okay. Men havde du ikke også gang i noget med at lave noget af det? Jeg er faktisk i gang med sammen med en fra Sverige, der oprindeligt taler vej til fra USA, men bor i Sverige. Og en nede fra Ungarn, tror jeg, en pige, om at lave et Europamesterskab for kvinder i pinball. Og vi har fået nogle locations i Tyskland og op i Sverige, og tror også, Glenn er med på at også holde det ude hos ham, når han har fået sit op at køre. Det håber jeg kommer til at ske, fordi så vil det være lidt mere sammenhold. Det er rigtig stort i USA, der er rigtig mange kvinder, der spiller over i USA. Men det er rigtig, rigtig dyrt for os at tage det over og spille turneringer for at få point. Så lige nu der er det mit mål, det er at blive verdens bedste kvindelige pinballspiller og vinde verdensmesterskabet på et tidspunkt. Men lige nu der er det svært for mig at skrave point ind til den liste, når det er, at der ikke er nogen deciderede kvindelige turneringer i Europa. Så der er noget i opsejling, og måske også starte en lille kvindeliga nede på Nørrebro og træne nogle kvinder op i og spille pinball. Den er også på brættet lige nu, men corona og de her tider, det gør det lige lidt svært at få det kommunikeret ud og starte det op. Så forhåbentlig i 2021, hvis corona ligger sig lidt, så kommer der noget op at køre. Men man er velkommen til selvfølgelig at tage kontakt. Skriv til mig på Facebook, på WeSat, på Room & Bobby, whatever. Hvis det er, man gerne vil være med og synes, det kunne være spændende. Yes. Jeg har lige et spørgsmål. Nu nævnte du lige Glenn, og at han måske var ved at starte noget op. Kan du sige kort noget om det? Det tror jeg ikke. Det tror jeg, Glenn, han skal okay.
ud men, med. Han, det er ham, der stiller maskiner op her, og har stillet maskiner op her. Og han har bare rigtig mange pinballmaskiner. Og han er opstiller, og han har også holdt noget DM i... Klassisk DM, tror jeg, han har holdt for et par år siden. Så han holder også nogle turneringer. Men jeg kan ikke sige helt præcis, hvordan, hvad Glenn han er ude på lige nu. Fordi det må han selv komme ud med, når han er færdig. Men det kunne godt være et potentielt sted for os at træne. Retroarkaden kunne også potentielt være et sted for os. Location. Og have nogle forskellige steder i Europa, man kunne, fordi at det er svært at sige, okay, hvis vi holder det i Sverige, så skal alle fra hele Østeuropa komme op til Sverige. Så der skal være ligesom nogle sådan, altså man kan holde det også nede i Tyskland og nede i Østeuropa og midt i her i Danmark. Så det er lidt nemmere at rejse frem og tilbage, fordi man rejser meget, når man spiller pinball, hvis det er, man gerne vil være turneringsspiller. Så, ja. Der blev holdt noget i London, tror jeg, faktisk. For et års tid siden, eller sådan noget. Jeg tror, det blev aflyst. Nej, det skulle blive holdt her under corona, der tror jeg, det blev aflyst. Der var et kvindeligt mesterskab. Hvilket var meget imponerende. Yes, jeg har et spørgsmål mere. Er der en af de ting, jeg jo har opdaget, når I har fortalt om, hvordan man sætter rekorder og sådan noget, det er, at det bliver optaget på video. For eksempel, hvis man skal sætte en rekord i gyros, så optager man sådan en video. Og det er jo meget, det er jo blevet meget populært, for eksempel inden for Counter-Strike og andre e-sports-genre, egentlig at følge og se de her kampe. Hvis jeg nu gerne vil se, når der bliver sat sådan en verdensrekord, jeg vil gerne se det live jo, eller jeg kan godt tænke mig ligesom at finde ud af, hvornår bliver de her rekorder sat? Hvordan finder man egentlig ud af det? Jamen, altså, vi får det jo streamet på Twitch. Så kan folk jo ligesom følge med der. Og vi poster det jo selvfølgelig på vores Facebook-side, når der sker et eller andet, og med link til, hvor det bliver streamet fra. Ja. Ja. Twitch er en rigtig god kanal at have, hvis man gerne vil se streaming fra rekordforsøg, fordi det bliver ofte streamet der. Pinball-turneringer bliver også streamet der. Det vil jeg selvfølgelig også prøve at link til, når det er, det går i gang, inde på WeSats side. Men er der sådan nogle bestemte Twitch-kanaler, man skal følge eller være opmærksom på, for ligesom at være lidt på forkant med, hvornår bliver der lige sat en rekord i det her spil, eller hvornår bliver der sat en rekord inden for pinball? Eller hvornår er der et mesterskab, eller sådan? Jeg tænker mere på, hvor finder man, ja, hvis man nu, altså man kan jo følge jer på Facebook, så får man links og sådan noget til det. Ja. Er der andre steder, man, er der nogle bestemte Twitch-kanaler, man skal følge, eller? Altså, hvis du skriver pinball op i søgefeltet, så kommer der et par. Ellers tænker jeg, det er noget som Papa, for eksempel. Det er Papa, man kan, der er JDL, pinball, der er mange forskellige, fordi Sverige har et hold, Tyskland har et hold, nogle gange har Italien sit eget hold, USA har sit eget streaminghold. Så der er flere kanaler, så det er næsten nemmest at gå ind på vores side, hvis det er, at man gerne vil følge de turneringer, jeg spiller i. Hvis man bare gerne vil følge turneringer, så ligger de faktisk også oftest på YouTube, faktisk, hvor de bliver lagt op, så man kan se rigtig mange timer pinball, hvis det er det, man har lyst til. Ja, det er shit. Ja. Det kan du fortælle om. Altså, hvad siger du, det hedder? The Shed. Okay, The Shed Arcade, ja. På Twitch, hvor der også bliver streamet fra, når der bliver lavet verdensrekorder. Det er så ikke kun os, der gør det. Der er også mange andre. Der er nogle rigtig, rigtig dygtige arcadespillere. Det er så kun arcadespil, der bliver streamet derfra. Og det, altså, det er ikke altid, der bliver sat verdensrekorder, når der bliver streamet, men det bliver også skrevet
meste, når det sker. Der bliver sat masser af rekorder. Ja. Og så er der jo Tetris. Det skulle vi måske også lige være. Ja, der er, altså, hvad er det, 12, 13? 13? Jeg kan ikke huske det. Men her i november, der bliver der jo holdt EM i Tetris. Ja. Hvor der også bliver streamet fra, hvad er det, deres kanal hedder? Du kan godt være, at vi lige skulle have undersøgt det først. Yeah. Det linker vi til på UISA, hvis man gerne vil. CT. Ja. CTV. Ja. Ja. Hvor der også bliver streamet fra. Altså CTV. Ja. Skal man finde dem på Facebook? Du kan finde dem på Twitch også. Ja. Der bliver i hvert fald også streamet rigtig meget fra. Og vores holdkammerat streamer også meget Tetris i øjeblikket nu her op til. Ja, han streamer i dag. Ja, faktisk. Han skal spille kvalifikation til verdensmesterskaberne i klassisk Tetris. Det skal han her kl. 19, faktisk. Ja. Som man også kan se via deres Twitch. Ja. Ja. Når du nu siger klassisk Tetris, hvad er det så? Er det, kan man spille det hjemme på sin PC, eller hvordan gør man det? Klassisk Tetris er det Tetris, der udkom til NES, til den, altså den første grå Nintendo. Så det skal man jo selvfølgelig spille på en NES, det er jo klart. Yes. Ja, så er der kommet Game Boy ind over os. Game Boy. Den første Game Boy kom også med Tetris, man kan huske det. Så det er i hvert fald noget, jeg synes er super fedt. Jeg er også medarrangør af EM i Tetris. Prøver også at hype Game Boy lidt, fordi det er super fedt. Fordi man spiller med linkkabler. Og hver gang man får Tetris, så ryger der nogle rækker over til modsatte. Sådan lidt battle til. Så der, ja, det er sådan lidt battle. Jeg synes, det er super sjovt og super underholdende, og jeg er rigtig, rigtig dårlig til det. Men jeg deltager stadig i det, hvis jeg kvalificerer mig. Det er ikke sikkert. Det er rigtig sjovt. Ja. Så det er man velkommen til. Og joine os og kom og kig. Det foregår i København. Den 13. tror jeg, det er. Og det, der bliver også streamet fra det. Jeg tror også, der bliver holdt nogle streaming. Der bliver holdt events. Stream. Også på grund af corona. Det er ikke alle, der kan komme til Danmark jo, på grund af rejseforbud. Så man kan også kvalificere sig ind ved stream. Så, ja. Og det plejer faktisk at være ret spændende at se nogle af de her Tetris-spillere spille, fordi det er jo ikke level 1 Tetris, hvor det altså går sådan her. Det går rigtig stærkt, og folk er åndssvagt dygtige. Altså, det er svært at sætte sig ind i, men jeg har haft venner, hvor jeg har sådan pushet de her Tetris-konkurrencer til dem, hvor de så har set det og bare været sådan et wow, det var super fedt. Jeg har ingen anelse om, hvad det var, jeg lige så, men det var super fedt. Ja. Der var også folk sidste år, hvor der også blev holdt Retro Expo i forbindelse med Tetris-mesterskaberne sidste år. Der var der ingen, som faktisk ikke rigtig vidste, hvad det var, men som også altså, blev hængende og så folk, der spillede også i forhold til kvartfinaler og semifinaler og sådan noget, som altså, ingen eneste havde om, hvad det var. Jeg stod og snakkede med nogle af dem, som også var sådan helt, det her, det er super fedt. Det havde jeg ikke regnet med, at Tetris kunne. Så altså, jeg vil klart anbefale at tage et kig på det, hvis man har lyst til det. Ja, det er meget fangende Tetris. Altså sådan, det er sådan, man kan måske godt føle, at det måske ikke er så super sjovt at spille selv, og så derfor måske ikke har lyst til at se Tetris. Men det, der tror jeg lige, man skal tænke sig lige om igen og tænke, lad os lige give et forsøg, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig spændende at se nogen spille på så højt niveau. Og man får også lyst til at spille selv bagefter. Også fordi det her, det er jo spillere, som, altså, som makser scoren ud, for eksempel, ja, på de her gamle spil, som, altså, som laver over 1 million ja, i det gamle Tetris. Og
altså, hvor mange har lavet over et par 100.000 i Tetris selv? Ja, præcis. Det er der ikke så mange, der har. Ja, et af, altså, ja, jeg synes for 3 måneder siden, der synes jeg, at Tetris er okay. Det er det her med de her forskellige blokke og sådan noget. Men der så jeg så faktisk den her film, der er lavet om Tetris, The Ecstasy of Order. Og der blev jeg sådan helt, wow, hvad sker der her? Altså, fordi der er virkelig knald på, og det er mega spændende. Også fordi i filmen, der introducerer de jo så de forskellige teknikker, og sådan, hvordan er det, man klarer den sidste bane, hvordan skal man stille brikkerne op, hvilke strategier skal man bruge og sådan noget. Altså, det gør det bare mega spændende, så man kan jo sige, hvis man, ja, ikke kender så meget til Tetris, så den film er jo i hvert fald rigtig fed at se, synes jeg i hvert fald. Hvis man interesserer sig for computerspil, så synes jeg virkelig, det er spændende. Ja, bestemt, og det er måske også værd at nævne, at ham, der ligesom vandt, hvad var det, verdensmesterskaberne sidste år? Var det ikke også ham, den unge, der vandt igen der? Jo. Han, jeg ved ikke, 16 eller sådan et eller andet. Ja, jeg tror, han er sådan 16-17 år. Og de fleste er jo altså meget ældre end det, der deltager i de her turneringer. Og igen, det er netop fordi, at det ved jeg ikke, det er måske bare det alderen, også i forhold til spillet, fordi det er så gammelt, så det er også folk, der ligesom husker det fra deres barndom og sådan noget. Og så lige pludselig, så kommer der de her meget unge spillere ind, som også bare har brugt altså super meget tid på det lige pludselig, ikke? Så det er jo helt fantastisk at se folk, der ikke er ældre end det, vinde verdensmesterskabet i Tetris. Ja. Fordi der kommer mennesker fra hele verden og spiller. Ja, der er faktisk en generel, synes jeg, når man ser sådan lidt rundt, en udskiftning i, at det er faktisk meget unge mennesker nu, der tager fører trøjen og laver meget store verdensrekorder og er verdensmester. Der er også en knæk på 17 år, der er verdensmester i pinball fra Tyskland. Og han er også virkelig, det er imponerende at se ham spille. Der er også rigtig mange af de gamle gutter, der også står og kigger lidt ham over skulderen nu, fordi at han laver nogle rimelig vilde ting og er meget præcis. Så man ser det, synes jeg, mere og mere, at der sidder sgu lidt nogle små nørder rundt omkring og øver sig lidt i skjul, og så kommer de bare frem, og så bum. Så de tager over nu, og det er rigtig fedt, fordi at, det betyder lidt, at retro-divisen, at det har en rigtig god chance for at fortsætte og overleve, og ikke bare blive tabt i det moderne e-sport. Det er også vigtigt, men det er også vigtigt at huske på, hvor det startede. Ja. Yes. Jeg har måske et sidste spørgsmål her. Men... Ja. Ja. Nu har jeg jo fulgt jer her lidt over de sidste par dage. Eller i går og i dag, og jeg har hørt nogle af de spørgsmål, I er blevet stillet, og nu nævner I det også selv. Altså, der er mange unge mennesker, der spiller for eksempel Tetris eller arcade og flippermaskine, og et af de spørgsmål, jeg har hørt jeg blive stillet flere gange, det er, jamen, sig mig engang, pinball, var det ikke fra før du blev født? Jeg kan godt forstå, hvor spørgsmålet kommer fra, men på den anden side, så synes jeg måske også, det er sådan lidt spøjst. Jeg ved ikke, hvordan I har det med det spørgsmål. Altså, fordi man vil jo aldrig spørge et ungt menneske i dag, eller stille spørgsmål. Hvorfor læser du Søren Kierkegaard? Han er der fra før du blev født, ikke? Jo, det kan man godt men sige. Men når det handler om computerspil, så er det et spørgsmål, der lige pludselig... Altså, Counter-Strike er jo også et relativt gammelt spil. Det bliver jo bare ved med at blive fornyet. Counter-Strike er jo, hvad er det efterhånden, en 10-15 år? I hvert fald. Måske mere end det gammelt, ikke? Det første Counter-Strike er sygt gammelt. Og hvorfor spiller du Doom? Doom udkom jo også tilbage i 90, ikke? Det er jo også ældre end dig i virkeligheden. Så kan du overføre det på den måde et eller andet sted, fordi pinballmaskiner bliver jo stadig lavet. De bliver jo også bare ved med at blive fornyet. Det er jo bare ligesom alt andet. Så er det måske bare fordi, at gamle spil er en lille smule federe? det er bare det, der lige er faldet, altså, i vores smag.
Ja. Jeg ved ikke, er der flere spørgsmål fra vores deltagere? For ellers så tror jeg, vi vil til at slutte af og sige rigtig mange tak til Team Reset og til Sascha og Mette, fordi I kom her og stillede op og fortalte om, hvordan det var at være inden for retro e-sport fra landsholdet. Det var fedt. Yes. Yes.